det er vigtigt ikke bare at slå et slag for kærligheden til mangfoldighed, men faktisk også fordi, at det bør være en selvfølge, at alle har lov til at være præcis den, de er. På højskolerne handler det rigtig meget om at finde ud af, hvem er det egentlig præcis, jeg er. Og det er ikke usædvanligt, at vi på højskolerne oplever, at der er nogen, der finder frem til den identitet og springer ud eller ændrer den måde, de lever deres liv på. Men det handler også om rettigheder. Så vi står solidarisk sammen med dem, der er en lille smule anderledes end de fleste, fordi mangfoldighed er fantastisk. Den gamle er opstanden fra graven. Nikolaj Frederik Severin Grundtvig har altid været stor fortaler for mangfoldighed. Ikke bare mangfoldighed, men mangfoldighed. Det er, at folket mødes på tværs. At alle er lige, og at ingen skal skæmme det, der er kærlighed blandt mennesket. Om man så hører til det ene eller det andet, eller har det bedst i badetøfler. Det er ganske vigtigt, at vi støtter op her til lands om alle mennesker, om alle sager og om den ene frihed, som kun kærligheden kan udgøre. Selvfølgelig skal højskolerne vise sig til Copenhagen Pride, fordi højskoler, det er jo for alle, og vi er jo alle. Vi er alle, og højskolerne går så meget ind på mangfoldighed, og det er netop det, vi kan fejre i dag på paraden. Og det er det, vores oplevelse har været med vores højskoleophold. Vi har været ude på en fantastisk tur. Vi har været ude på en fantastisk parade. Ja, ja, det har vi. Det er vigtigt at vise, hvad man står for, også som højskole. Jamen, det er vigtigt at vise diversiteten og samhørigheden. Og folk er ens lige meget, hvordan det ser ud, og hvordan de er som mennesker, og hvilken seksualitet de har op på vores.